Jeg skulle eftermiddag i aften. Jeg stoppede min psykose og flyvetur. Det kørte så dårligt, der er ingen grund til at gøre det. Som jeg lige startede den der trike, den er 4. Startede den der trike op. Så. Ja, nu ved jeg da lidt, hvordan sådan man styrer den lidt. Så jeg vil lige sidde og lege, må lige stoppe videoen. Jeg stopper, der er en grund til at bruge tid på det nu, fordi den kører simpelthen så dårligt. Så må lige prøve, om jeg kan flyve den der. Jeg må lige, jeg må så lige putte opladeren i. Jeg kan også pause lige ved net, må lige pause, den flyver jeg bare derude af. Hvor det på? Jeg har hørt, at lyden virker der. Jeg har hørt, at jeg tror, at mit computer skal genstarte. Den har været tændt en hel uge. Jeg har en masse andre webbrowser og alt muligt andet åbent. Vi ser, om jeg kan... Så burde der let. Simpelthen fordi der er ikke er fart nok, jeg ved ikke hvad jeg laver 3. Simpelthen fordi der ikke var fart nok på. Jamen altså, jeg kan slet ikke styre den, når den er sådan lidt, men bare for sjov skyld, men der kan ikke crash. Crashen er fra. Jeg kan man lægger på dem overhovedet, jeg kan overhovedet ikke styre dem. Så jeg tror det er nemmere. Så den ståler, må prøve at F4, det er vist fuld motor, tror jeg. Må prøve også, tror ikke jeg kan styre derfor, må prøve at styre indenfra. Altså, jeg kan overhovedet ikke, hvis du må prøve cockpit. Cockpit kan jeg nogen vende på hovedet, jeg kan jo slet ikke styre den. Altså, jeg kan ikke se, hvad der er op og ned, jeg kan overhovedet ikke, jeg kan slet overhovedet ikke styre den jo. Så måske lige prøve at må lige prøve forfra. Jeg kan slet ikke overhovedet ikke indflight. Jeg kan overhovedet ikke kontrollere den. Må prøve igen. Og så skip der cockpit view. Midten 20 gange 1080. Som jeg også skiftede af. Jeg har ikke skiftet op i den nej, du må skifte cockpits. Cockpits. Og F4 er fuld gas. Ej, den der, jeg ved ikke hvorfor, altså der må være noget galt med min computer. Det kan ikke passe, at min computer ikke kører en flysimulator, der er 15 år gammel. Så der er et eller andet galt med den her computer. Det kan ikke passe, at man kan køre sådan en gammel en.
Det er så Kastrup Lufthavn. Flyver ind mod København. Men den der Microsoft Flight Simulator 2020 er jo så helt anderledes. Det er så Christiansborg derinde. Pause, og så prøver at menubar options settings display. Jeg har ikke valgt det der. Gange det der, okay. Jeg har hørt, at lyden virkede, som altså det dengang 15 år siden, synes man, det var helt fantastisk det her. Man kunne flyve af en, der downloadede sådan en, jeg downloadede sådan en pakke på sådan nogle ekstra bygninger. Jeg havde Høje Gladsaxe og Høje Gladsaxe masten og sådan noget. Overspeed, altså jeg kan slet ikke styre den. Jeg kan slet ikke op og ned. Det er som om, at der er en anden en, der flyver. Hvis man lægger så meget, når man prøver at rette op, så overstyrer den. Den overstyrer. Jeg synes, det var helt vildt spændende. Det er så Københavns Sydhavn, det der. Skulle det forestille, tror jeg. Nej, det er Københavns Havn. Så det er jo, hvad jeg kan gøre. Der er på den måde, man kan kigge til højre og venstre og sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad man gør, men der synes man, det var helt fantastisk, det der dengang. Men der er jo så unge mænd, der har brugt flere millioner timer på det her. Flere hundrede millioner timer, der er unge mænd og mænd, der sidder pløjet på det der. Det gør det stadig, men nu er den der Flight Simulator 2020. Det er ikke for at end flight. Så skulle man have pløjet anderledes. Change. Stop a fuel and payloads. Change payloads.
Okay. Altså, flyver altså ikke for bare for sjov skyld. Hvor... Men nu ved jeg, hvordan man... Jeg ved ikke, man skal ikke... Man kan ikke bruge den her computer, så er man for dårlig. Jeg kan slet ikke bruge den til noget som helst. Som om motoren er på. Jeg er nødt til at få min heading på. Heading. Og smør noget far på. Så skal vi da ind af runwayen her. Hvis og mere. Og på. Så kan vi lige lette måske. Hjul op. Flyver altså ikke forfra, det er bare for sjovskyld. Så må jeg finde noget af det, man kan man ikke gøre på den her computer. Så. Lys på. Så 180 grader syd. Men jeg starter altså ikke forfra igen. Det er foran svag. Så.